Hej hej, jeg er Ben One. Velkommen til blog. Jeg er på Bornholm. Jeg er på dagen nu. Det er varmt. Det er rigtig varmt, det. Nu skal vi, mig og min bror, vi skal ned og gå lidt. Få noget af det der friske luft her. Du er klar? Jeg er klar, ja. Godt så! Ømbrus får du for ude at løbe. Fuck, min hårdsted var godt, mand. Yeah. Og min bro her, han skal faktisk løbe etape på Bornholm her senere. Det er den sidste. Ikke nu vel. Det er den sidste, den sidste etape, der er sådan fem. Ja. Fem etaper eller sådan noget. Ja. Og vi var hen og vi var hen at se her forleden, jeg tror vi var hen at se i Alling og sådan der. Og det var så spændende, altså du insisterede på, at vi skulle halvanden time før. Nej, to timer. Ja, to timer før, okay. Altså når etter bliver mere god tid skal man være. Ja. Jeg ved ikke, det er faktisk varmt i dag. Det er faktisk rigtig varmt her på Bornholm. Altså, det er ret i værme til underhold lige nu. Ah, hvad et øjs, hvad et beautiful. All the way. Fucking lokale indfødt, mand. Hey, kult og kult. Det er kult og kult. Og fisk er fint. Det er sejt mod Torben. Ja, der er jo skat, jeg skulle gerne have plukket en buket rosa til dig, men jeg tænkte, det var meget nærmere bare lige at plukke tre. Det lyder ret i værme. Så har du noget spændende, har du købt? Jeg har købt noget lys, nogle frakler, ja. Frakler. Så er der bare balloner, altså. Kusser. Altså, skal jeg noget kritisk tegn på armen? Sådan med tatoveringer. Ja, så sådan en mindre permanent ting. Der er sygt mange mennesker hernede lige nu. Det er jo meget kommet til Tivoli. Ja, nu er DIY, altså. Det er bare sådan, den ene dag var der ikke noget, så spontant næste dag, så er bare Tivoli, altså. Golfbanen er væk også. Golfbanen? Skøjtebanen, den har ikke været længe, altså. Det er jo ikke værd. Paul Skinetto, det er rigtigt. Ja, det er nu skal jeg til at spise den her dejlige studentbrød her, ikke? Og så er der sikkert rigtig meget, der siger, Benny, du er bare så usund, og det er bare usundt, der er muligt. Ja, ja. Men man kan kaste den ud. Sådan. Så er den kastet ud. Du larmer. Du larmer. Er det problemet? Når jeg er heroppe på Bornholm, det er, at sådan efter bage, så begynder jeg at kede mig. Så den til at patrol, så han kommer ind, så han tager fucking 100 år for det lort, jeg lovede. Hvad kender du af? Jeg er alene. Jeg er alene. Jeg er alene. Jeg er alene. Du har jo den andre vejen, så du filmer ikke mig. Åh, for sjovt, du gjorde det. Så er det sgu da godt, det mad, du får der, hva'? Ja, det skal være dejligt. Ja. Ja. Jeg skal også have min luk. Det er dejligt at være på slamte, ikke? Du spiser ligesom nu, ikke? Det er det samme. Det er fordi, du er så tæt. Nu kommer han! Nu kommer han! Nej, det der sker nu ikke, det er, at en gang om året, så samler man hele Bornholm tager et sted. Hele dag på hånd. Så et helt øen er bare samlet her. Og så, så kommer sådan en tyr afsted, så løber folk væk. Bare og sådan noget. Så skal jeg finde en plads. Kan jeg finde her rundt om her? Hvad mener I? Så er det fedt, hva'? Ja, hvor fedt, ja. Spørgsmålet er, var det ret i værmt? Det var... Prøv at se her. Du har ret i værmt. Du skal bare kaste på jer i mål. Så er første dag 2. Og det var meningen, jeg skulle være ude og filme en masse og sådan noget der, men det regner, og det vælter bare ned. Jeg er lige blevet klippet, og det mega nice. Jeg så tænkte, at jeg kunne vise jer, fordi jeg har fået en ny tastatur fra Razer af. Og det er Razer Chroma Tournament Edition. Mega lækkert lille. Der er så ikke noget numpad med. Så følger jeg også en smart taske med ved siden af. Og det er super nemt, når man skal ud og rejse.
så bare jeg pakke det sammen. Og det er faktisk ligesom med alle de andre Chroma-serier der, så der lige nu er der sådan noget ribbet på. Så bare generelt mega lækkert, så skal der troll lige nu. Så det er et fucking lækkert tastatur. Jeg kan bare ikke fylde med det, fordi det larmer så meget. Det er jo mekanisk. Og det her wave her. Så kan jeg få den til at køre den anden vej, jeg tror også jeg kan. Yes. Og jeg kan se, det faktisk, altså det er lyst udenfor lige nu, ikke? Og man kan faktisk se alle lamperne og pærerne tydeligt. Mega lækker farver faktisk. Og det er faktisk meningen, jeg vidste, at man kunne spille Snake på det, men det må jo meget ikke blive udviklet helt endnu. Der er også noget developer tool, SDK-program til den, sådan, så man kan udvikle sine egne programmer med, så du kan lave sådan noget... Jamen, der er alle mulige mærkelige fede ting. Det er i hvert fald mega lækker tastatur faktisk. Næh, det er bare... Det er bare for nødgassen, der sidder her ved det her klik, ikke? Hvad fanden er der ellers? Der er... Der er Breathe, som sådan noget... Så trækker den vejret, og man kan selvfølgelig også skifte til alle mulige andre farver. Det er ret nice. Og det er bare almindeligt. Så hvor der er reactives og sådan noget, der giver på, når man trykker. Nej, alt muligt fedt. Men Razer Chroma, og hvad hedder den? Black? Razer Black Widow Tournament Edition Chroma. Det er bare Chroma, jeg ved ikke hvorfor. Men det er fucking nice. Men jeg tror faktisk bare, det var det for den her gang. Der kommer ikke til at ske så meget mere, og der er ikke sket så meget generelt. Jeg håber, at nyt vloggen, hvis jeg har. Så skal like, og vi ses meget snart. Hej hej.